Hej og velkommen hos JM. Som I kunne se i indledningen omkring vores perspektivmaterialer, så har jeg haft dykket lidt ned i, hvad det i al sin enkelhed er i forhold til materiale og teknisk beskrivelse heraf. Et af de områder, som vi var inde på, det var vores kulørte perspektiv. Inden for kulørt perspektiv er det jo blevet ekstremt populært inden for de senere år at arbejde med farver i forhold til indramning, og i særdeleshed inden for perspektiv. Vi har vel i dag plus 50 farver i forskellige farvede perspektiver på lager, som alle sammen har sin karakteristika og kan rigtig meget i forhold til, hvad man vil og hvad man vil fremhæve omkring sin indramning. Vores kulørt perspektiv kører vi i en standard 1,7 mm, igen produceret på det her alfa-cellulose materiale, det vil sige det er ægte perspektiv, som det går under den betegnelse, og farverne er selvfølgelig lysægte. Alle vores standardperspektiver, som vi farver, som vi har på lager, ligger i standardformat 82 x 112 1,7 mm. Når det så er sagt, så ud over de her plus 50 farver, vi ligger med på lager, så har vi i snart 30 år haft et eksklusivt samarbejde med Moorman Karton i Holland, som er ubetinget største producent af perspektiver i Europa. Og Moorman Karton i Holland er meget favnende i farvede perspektiver. Og når jeg siger det, så er det fordi, de har et ekstremt sortiment i farvede perspektiver. Så var der noget perspektiv, du kunne have ønske i, som ikke nødvendigvis findes i vores sortiment, men hvor det er en speciel farve, du skal bruge osv., eller måske du skal bruge et større format, så er du meget velkommen til at kontakte os omkring det. Så vil vi rigtig gerne dykke ned i det og forespørge med vores leverandør Moorman Karton, om det er noget, der kunne forfindes. Kunne du tænke dig at vide noget mere omkring farvet perspektiv, så er du velkommen til at kontakte os. Tak for i dag.